lænestol er ikke bare et møbel. Det er der, du slapper af, der du lader op, og for mange, der du sidder det meste af dagen. Mange køber en lænestol, fordi den ser flot ud, men opdager først senere, at den ikke giver den rigtige støtte. Det kan føre til ondt i ryggen, i nakken eller skuldrene. Og det er præcis det, vi gerne vil hjælpe dig med at undgå. Hos Stolespecialisten er vi specialister i stole og ergonomi. Når du kommer til os, starter vi altid med en personlig rådgivning. Vi ser på din højde, din siddestilling og på, hvilke funktioner du har brug for. Det kan være vippefunktion, drejefod, indbygget fodstøtte eller elektrisk sædeløft, hvis det skal være lettere at sætte sig og rejse sig. Målet er enkelt: at finde en lænestol, der passer præcis til dig og din hverdag. Vi har et stort udvalg af lænestole og hvilestole i både læder og stof, i mange designs, farver og størrelser. Fælles for dem alle er høj komfort, god støtte til ryg og lænd og en kvalitet, der holder i mange år. For os handler det om, at du sidder rigtigt og sidder godt, også efter mange timer. Du er altid velkommen i et af vores showrooms, hvor du kan prøve stolene og mærke forskellen. Og hvis det passer dig bedre, kommer vi også gerne hjem til dig med vores gratis stolebus. Stolespecialisten, fordi den bedste lænestol er den, der passer til dig.